Start med at påfylde gnistpulver. Brug kun originalt gnistgranulat, da andre typer kan skade maskinen. Fjern gummiproppen og påfyld. Der kan være op til 400 gram i maskinen. Tilslut derefter det blå powercon og DMX-kablet og tænd maskinen. Start med at vælge DMX-kanal ved at trykke på menu. Tryk derefter på down og tryk enter. Tryk derefter på down og tryk enter. Du kan nu vælge DMX-kanal ved at trykke op og ned. I dette tilfælde vælger vi kanal 3. Når kanalen er valgt, tryk derefter enter. Maskinen vil nu skyde, når DMX-kanal 3 bliver aktiveret. Her kommer en oversigt over maskinens 4 kontrollamper. Første lampe indikerer, om maskinen opvarmer og derved ikke kan afgive gnister, eller om den som i det her tilfælde ikke lyser og derved er varm nok til at afgive gnister. Næste lampe viser, at maskinen er tændt. Næste lampe viser, at der er fejl på maskinen. Sidste lampe viser, hvorvidt maskinen modtager et DMX-signal eller ikke. Det er muligt at variere højden på gnisterne på faderen på den DMX-kanal, der er valgt. Maskinen kan nå en gnisthøjde på op til 6 meter.